Hej og velkommen til næste video i kategorien Bliv din egen kostvejleder I dag skal vi i gang med at lære Og jeg er skidespændt på det her Fordi det bliver en masse information Jeg håber det hele giver mening Og det bliver en helt ny form for videoformat End jeg tidligere plejer at lave Her med mere fokus på guides Frem for masser af teori Derfor vil jeg anbefale at du ser den igennem du Ser alle videoer igennem mindst to gange Første gang ser du dem bare igennem fra A til B Altså fra start til slut uden at foretage dig andet end at lytte. Anden gang skal du gang med noget aktiv lytning. Der følger du med, til der kommer noget, du skal gøre, trykker pause, gør det samme som jeg gør, starter op igen og så videre. Så du ligesom er aktiv i, i selve videoen. Ja, da er primært på kontaktet af personer, der ønsker vægttab, så vil de her videoer være med fokus på vægttab. Det første og vigtigste trin i et vægttab, det er at finde ud af, hvor meget mad forbrænder jeg, hvor meget mad bruger min krop nærmere, hvor mange kalorier bruger min krop. For du ved, hvor mange kalorier din krop forbrænder per dag, så du ved du, hvor mange kalorier du skal spise for at tabe dig, så ved du, hvor mange kalorier du skal spise for at tage på. Så selve finde ud af, hvordan din krop, hvor mange kalorier din krop bruger, det er energiberegningen, vi bruger til det. Og det er hele fundamentet for et vægttab eller for vægtøgning. Energiberegning, det er lidt en paraplybetegnelse for metoder til at udregne. Altså på fagsprog vil vi kalde det dit ligevækstindtag eller din Total Daily Energy Expenditure, din de TDEE, -E, det er forkortelsen på almindelig sprog, så er vi et af beregnet de energibehov, de stofskifte, de forbrændinger og alt det her. Der er mange forskellige metoder til at beregne dit ligevægtsindtag. Det vigtigste er at huske, at det kun er et estimat, vi kommer frem til. Mange fortolker det her som Guds ord. Wow, det er bare perfekt. Men det er vigtigt at huske, at det er altså kun et estimat, vi kommer frem til. Altså et kvalificeret gæt. Vi, er alle forskellige. Sådan der. Alt efter for din muskelmasse til dine gener og alt det her. det går ind og påvirker, hvor meget din krop forbrænder. En helt simpel udregning kan selvfølgelig ikke tage i forbehold for dine gener. Men den giver dig et skide godt udgangspunkt. Et godt startpunkt, som vi kan arbejde ud fra. Det er vigtigt at huske det her. Det giver dig et udgangspunkt. Og det her udgangspunkt, det kan og vil ændre sig løbende. Og det kommer vi til at se på i nogle af de senere videoer. Okay. Så selve udregningen af dit ligevægtsindtag, det er en to trins proces. Først, så skal vi beregne dit uh, basic metabolic rate. Jeg ved godt, der er rigtig mange forkortelser. Dit basic metabolic rate forkortes BMR. Og det er også det, vi kalder dit hvilestofskifte på dansk. Det er første trin. Dit hvilestofskifte, det er mange kalorier, som brænder du i hvile. Lad os sige, at du ligger på din flade mås hele dagen, hvor mange kalorier forbrænder du så? Det er dit hvile stofskifte. Det næste, vi skal regne ud, det er din PAL-værdier. Din Physical Activity Level, som der forkortes PAL. P -A -L. Det, man på dansk kalder det en fysisk aktivitetsniveau. Så for at skære det helt ud i pap, først udregner vi dit hvile stofskifte. Det er hvor mange kalorier, din krop skal bruge, bare for at holde lyset tændt, altså for at holde, holde dig i live. Så tager vi pal dem har vi her, det er meget energi det er hvor, mange, hvor, aktiv du er i løbet dag, hvor meget energi du bruger på dine daglige aktiviteter. Og det smider vi oven BMR i BMR'en i, din dine så har vi de totale ligevægtsindtag. Ja, det giver nok ikke mening for dig lige nu, men det kommer det til. Så udregning af de hvilestofskifte, som første, første trin i processen. Igen, der er rigtig mange metoder til at udregne det her. Det er i bund og grund, alle metoder er en eller anden form for matematisk formular, der tager forbehold for dit køn, din alder og din vægt. De mest komplicerede og præcise metoder, de tager også forbehold for, hvor meget af din vægt er fedt og hvor meget af det er muskelmasse. Det gør vi ikke i dag, da det kræver præcise fedtprocentsmålinger og alt det her, og de fleste af jer har nok ikke redskaber til det, og de her fedtprocentsmålinger, de er altså også håbløst upræcise. Så det gør vi ikke. Den formular, jeg vil anbefale, den hedder Harris Benedict-formularen. Bum. Jeg håber, I kan se det samme som mig. Over i venstre side her, der kan I se Harris Benedict formularen for kvinder. Den ser lidt anderledes ud for mænd. Og ja, hvis du sidder med måbne øjne og tænker lige nu, hold kæft, man, jeg troede kraft, det var jeg aldrig, at jeg matematik igen. Så har vi heldigvis den her over til højre. Der er uendelig mange af de her øh, formularer på nettet, øh, hvor du smider tallene ind, data ind, og så regner det selv ud for dig. Det er den her, jeg vil anbefale. Og jeg smider også et link ind i beskrivelsen. Lad os prøve med mig. Jeg vejer 90 kilo, det er muligt, når du logger ind. Lad os lige starte med det, her, der kommer til at stå med... Øh, vi har jo vores fantastiske øh, metriske system herhjemme. Det kan være, at du kommer ind på et side, hvor de bruger uh, pund og sådan noget i stedet for. Ret vigtigt, at du går ind og ændrer det til kilogram. Ja, 90 kilo. Jeg er en lille lort på 1,75. Jeg er 29. Det blev jeg sidste dag. Tillykke, Gasper kommer vi frem til, at min BMR, altså det, at mit hvilestofskifte er på 1970 kalorier om dagen. Om dagen. Hvis jeg var en kvinde, så lå det omkring de her 1700. Grund til, til forskellen, det er fordi, at kvinder ofte har en mindre muskelmasse. Ja, det næste vi så skal bruge, nu har vi vores hvilestofskifte. Det næste vi skal bruge, det er vores, de her pallværdier, vi taler om, de her fysiske aktivitetsværdier. Helt basalt så har du hvilestofskifte, de bliver og det ganger du op, op i med, hvor aktiv du er, din palværdi altså. Og resultatet det er så dit ligevækstindtag. De her palværdier, de strækker sig fra 1,2 op til 1,9. Og her taler vi om, og det, igen det kommer nok til at give mening for jer senere, her taler vi om alle aktiviteter. Det er ikke kun den aktivitet, du bruger på træning, men også om du har stående eller stille siden arbejde, tager du cyklen, alt det her, især din arbejdstype, f.eks. om du primært har stillesiddende kontorarbejde, eller du tronser rum på dine ben hele dagen som sygeplejerske, det har en kæmpe indflydelse på, hvor mange kalorier du forbrænder i løbet af dagen. Kæmpe indflydelse. Igen, det her det kan gøres simpelt, og det kan gøres kompliceret. Jeg har selvfølgelig tænkt, at jeg bare overvise jer den simple metode. Og palværdierne har jeg gemt til jer hernede, så I kan finde dem frem igen bruger vi mig som eksempel. Vi ser der, hvis du er sengelæggende, så er du, har så du sådan set på dit hvilestofskifte. Der vil du tage, ups, der vil du tage BMR, om vi kom frem til, der er det er så forsvundet. Vi prøver det igen, 29 år. Der vil du tage de her 1970 kalorier og gange op det. Er du sengelæggende, så er det som sagt dit hvilestofskifte. Så ganger op med 1, jamen så giver det det samme. Det er fordi, det, her, det er det hvilestofskifte. Den streger vi lige over. Jeg kan at der er nogle forskellige ting her. Hvis du stillesidende, hvis du har stillesidende arbejde og ikke træner, så er du gang med 1,2, fordi du er lidt aktiv. Har du stillesidende arbejde og træner 3, 2 til 3 gange i ugen, Du er du gang med 1,4 og så videre. Hvis vi tager mig som eksempel, altså jeg, øhm, jeg har stillet arbejde. Jeg laver det, jeg laver her, jeg laver videoer, skriver noget materiale og det her. Så jeg er, placerer mig her. Jeg træner en 6 gange om ugen cirka. Det er der ikke nogen, der hedder, men den der minder tættest om mig, det vil være det her. Og det er så her, man er nødt til at have lidt erfaring, og det er her, der er lidt læringsaspekt til det også, for du er nødt til at gestimate lidt. I og med, at jeg har stillet sådan en med men jeg træner det seks gange i ugen, så passer jeg kun halvt ind til den her. Så jeg vil placere mig til at være BMR 1970 gange med, hvad skal vi sige, 1,6. Tag vi lige lommeregneren frem her. 1970 gange med 1,6... 3.150 kalorier. Det er mit ligevægtsindtag. Ud fra den her beregner, så er det her mit ligevægtsindtag. Det er de antal kalorier, jeg, hvis jeg spiser 3.150 kalorier om dagen, så burde jeg vedligeholde min vægt. Der burde ikke ske noget med min vægt. Den mest, mest præcise metode er, nu kommer vi frem til de her, øh, de her kalorier. Så siger du kommer frem til 3.000 kalorier, det er dit ligevægtsindtag? Den mest præcise måde at finde ud af, om det er korrekt, det er at spise de her 3.000 kalorier hver dag, over en periode på 3 uger, 2-3 uger, spise det samme hver dag, lave samme fysisk aktivitet hver dag, og så holde øje med din vægt. Hvis du har tabt dig over de her 3 uger, så er det så er beregningen, du kom frem til, ligevægtsindtaget, for lavt, har du taget på, så er det for højt. Ja, og det er stort set så man gør det. Lad mig lige afslutte Øhm, lidt afsluttende af information her. Øhm, det, der lidt taler imod det her med at gå ind og udregne sit og alt det her, det er, at jeg møder ofte argumentet, kan jeg ikke bare spise mindre eller bare spise sundere? Vi hører ofte det her i, i fitnessindustrien, at folk de skulle bare spise sundere for at tabe sig. Og det er jo sådan også lidt korrekt. Men at spise sundt er altså ikke altid nok. Du kan sagtens tage på at spise usundt. Sagtens. Altså hørfrøolie er det skide sundt, men hvis du drikker en lille hørfrøolie om dagen, så tager du på. Højst sandsynligt for hørfrøolie for er rent fedt. Altså du kan godt spise sundt og stadigvæk tage på. Modsat kan du også blive skide usund og tabe dig. For at opnå den her fysik og krop, som rigtig mange drømmer om, så er det altså nødvendigt med en eller anden form for struktur af din kost. Det skal du sige, hvis du er overvægtig, altså, eller bare generelt spiser som en til at sige, at du spiser som en idiot, så vil du så komme rigtig, rigtig langt, virkelig langt ved bare rydde op i din kost. Men før eller siden, så er det ikke nok. Før eller siden, så er du nødt til at have en eller anden form for struktur på din kost. Og det vil du få ved det her, og selvfølgelig de trin, vi kommer til at tale om i efterfølgende videoer. Det var det. Jeg håber, det gav mening. Smid spørgsmål. Ja. Hygge